Okay, nu vil jeg vise jer alle mine ting i Wow. Nå. Jeg skal lige finde alle de stempler. Okay, som I kan se, så optager jeg, hvor der er det her. Eller hvad kan jeg sætte nu, hvis I ikke vidste det. Så det lader jeg godt nok meget. Nej, jeg skal ind på min privatside. Det var godt. Men så jeg skal ind på min. Altså, hvis jeg ikke har en privatside, så er det en service, og jeg kan sige, så på grund af det der video. Det virker ikke. Jeg skal lige prøve igen. Prøv lige at gøre sådan her. Prøv lige at gå ind igen. Det sætter vi i Arno. Nu skal vi lige se her. Der var det. Og jeg bliver lige nødt til at styre på det her. Jeg skal gå ind på service. Nu kan vi godt komme. Som I kan se, så har jeg mine boller i katteblodene. Jeg kan ikke huske det. Det er rigtig fint at have sådan noget der, men. Og så har vi vores ukulele. Vi træller mere på den her. Og den der. Jeg har bare fået den ned. Jeg tror, det var i vind. Og nå ja. Det var ejeren af spillet, der spawnede seriøst den her lava computer. Det var helt vanvittigt. Jeg kommer også til at optage mere af det her på min kanal. Og nu skal jeg se min anden etage, som jeg sagde på den anden video. Den kommer til at slette. Men så har jeg fået en lavakasse og en tralamito-traller og en kokofanto elefanto. Jeg kommer til at optage mere, men jeg har gået lidt frem i det, på grund af, at jeg var rigtig god. Og så tager vi og giraffe til Lestre. Og lava krokodilus, den fik jeg også til at vinde. Jeg fik den der lava ansvindsøtter. Og så har vi giraffe til Lestre igen. Lidt god. Og så har vi den her udin. Den er også rigtig god. Og heroppe har vi lige noget nu. Ja. Så vi har alle de gode ting. Og det var alt for den her video. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe.